Hej, velkommen til. I dag vil jeg vise dig, hvordan du forbinder din Android-mobil med din Electrolux robotstøvsuger. I det her eksempel bruger vi Pure i9,2, som vi har stående her på gulvet ved siden af. Du skal hente appen Pure i9 fra Google Play, og når den er hentet på din telefon, starter du appen. Du udfylder registreringsfelterne og trykker på Registrer. Når du har indtastet dine loginoplysninger, trykker du på Sign in. Appen springer nu til Setup New Robot. Nu skal robotten vendes om, men inden vi gør det, skal du være sikker på, at din batteriindikator ikke lyser rødt. Så er der måske ikke strøm nok til at gennemføre hele installationen. Tryk på næste. Nu skal stregkoden i bunden af robotten scannes. Tryk på Wi-Fi-indstillinger og forbind til robottens netværk, som hedder 3D Vision. Herefter fortsætter vi installationen i appen, og robotten skal navngives. Nu skal vi have forbundet mobilen til hjemmenetværket. Installationen er nu gennemført, og robotten kan vende sig om igen. Du vil nu kunne se, at Wi-Fi-symbolet på robottens display lyser fast. Det betyder, at forbindelsen til netværket er etableret. Nu er der kun tilbage og ønsker god fornøjelse med din Pure i9-robot. Tak fordi du så med.